Kommer lige om 2 minutter. Jeg så noget, jeg ikke skulle have set. Jeg skal nok skaffe noget hjælp, ikke? Jeg skal bare lige... Tag min taske. Fjern min taske. Du kom sent hjem i går. Hvad er der med dig? Alt er fint. Det lover mig. Ja. Skal der noget, du ikke fortæller mig? Det er lang tid siden, lillebror. Har du 2 minutter? Det er billeder af danske soldater, der begår overgreb. Hvor har du dem fra? Jeg har dem bare. Hvis de her billeder kommer ud... Så... Hvilke konsekvenser kan de få, tror du? Det er for farligt. Der må det være andre, der kan have fat i de her billeder. Det var mig. Ja, det var mig, der sad inde i bilen. Hvilken bil? Ja, som ramte ham. Det var mig, der kørte ham ned. Der bliver der ikke fundet nogen til skadekommen. Det er det, vi kalder falsk alarm. Hvad? Vi stopper her. Der er noget, du prøver at skjule for mig. Hey, farvel. Er det militæret, der siger til jer, at I ikke modtager jer på sådan noget? Jeg ved ikke, om jeg er til mig. Jeg ved ikke, om jeg kan stoppe på. Stop! Hvad er det ikke, billederne? Tag det nu roligt. Tænk nu på at ødelægge mig, fordi jeg er ude på at ødelægge deres krig. Hvad laver du her? Hvad kommer der til at ske med ham som tog? Er han bange for konsekvenser? Lina! Jeg siger ting. Det tror jeg, du gør. Jeg skal bare finde ham, der står bag det her. Jeg kan sætte dem. Er du med i det her? Ja. Hvad du siger? Den eneste, du kan hjælpe, det er dig selv. Og det er du heller ikke særlig god til.